På baggrund af vores overemne grænser har jeg valgt følgende underemne kommunikation og telefon med henblik på Alexander Graham Bell. I forhold til mit underemne har jeg udarbejdet følgende problemformulering. Hvad var det teknologisk, der gjorde det muligt for Alexander Graham Bell at tage patent på telefonen i 1876, og hvordan har den udviklet sig fremadrettet? Og på baggrund af hvilket sammenhæng virker telefonen og centralsystemet? Hvilken betydning har den haft for verden i de første år efter dens indførsel, og hvordan har den påvirket arbejdspladser i verden gennem dens udvikling?